Godt vundet her af Morten Handengård. Og her kommer kampens forhåbentligvis bare op. God aflevering. Sunds får ikke returløbet sat. Johan Selleby kommer på bag ved Mikkel Christensen her, der bare er godt flyttet frem her. Simon Lauritsen i midten. Der kommer scoringen. Nu er 7-0. Han er en stærk bejler. Prøv lige at se den her Mikkel Skov, der bare kører hele vejen. Han har styr på, hvor han er. Det er altså... Det er i hvert fald. God mulighed. Og der kommer scoringen. Ja, Milan Adam, der ligger det her pres. Og så vender han altså bare på... Og lukker ham rigtig flot ned. Til Mikkel Skov, men det tror jeg resten, eller hele Sunds, sådan set er bedøvende ligeglad med. Bare bolden, den ligger der. Lidt nervøsitet lige ser det ud til. Der kommer udligningen. Kynisk sat ind af Jonas Gylling, der bare klapper til den første gang. Kommer. Slaget på mål. Jonas Højbjerg stiller rullet ind. Han er blevet flot friseret her til kampen. Nyklippet. Bilenberg, der smider den ind i Handgård. Han forsøger den her diagonalpasning, som de har haft held med tidligere. Jeg ikke sikker, han havde klaret den. Sådan en hoppebold, der bare vælter rundt. Kaster sig bare ned i samtlige skud, der kommer ind. Malte Stugger med en fremrag på tværs. Nyd lige den der indbane om Mikkel Skov. Og Mathias Mikkelsen, han har altså ikke meget...